Ej, hvor er det fedt. Hvor er det fantastisk. Nej, prøv lige at dufte en gang. Wow. Okay, ind i bilen. Så er der endelig kommet en bil, der kan få byboerne helt ud i naturen. Den nye Suzuki Vitara. Usædvanligt meget SUV fra kun 195.000. Det er en el. Ej, se børn, en elg.